Forestil dig, at du hørte en rigtig fe. At du så en rigtig fe. At du fangede en rigtig fe. Når disse to verdener mødes... Du er det mest fantastiske fund, verden nogensinde har set. Alle museer vil stå i kø for at få en som dig. Må både venner... Klokke og Vidia var på vej hen mod den gård for ikke ret lang tid siden. Vi må gøre noget. Og rivaler. Du er bare den tavligste fe, der findes, Vidia. Forene alle deres talenter. Vi har ikke ret meget tid. Hold fast! Det virker! For at få Klokkeblomst hjem igen. I kom tilbage. Goddag. Walt Disney Pictures præsenterer Tro, tillid og tryllestøv. Klokkeblomst og feernes hemmelighed. På Disney Blu-ray og DVD.